heroppe, der har vi to gange guld de næste to timer. Hold da op. Og hvad er det her? To gange ressourcer. Åh, vi samler ressourcer. Dobbelt så mange ressourcer, når vi gør det. Wow, det kan virkelig bedre betale sig for os at samle sten. Vi får så mange flere ressourcer, hver gang vi trykker her. Okay, så det gør vi altså lige fremover. Haha, jeg har en kniv. Hey V-Squad, velkommen til. Jeg er Versinger, og det her, det er Explorer Simulator i Roblox. Og prøv lige at se min store fløj. Det er ikke en kniv faktisk, det er en machete. Og det her spil ved jeg faktisk ikke, hvad det går ud på. Men det er simulatorspil, og det er Explorer, som betyder opdagelsesrejsen. Så det kan være, at vi skal ud og opdagelsesrejsende. Men som altid, så lagde jeg mærke til, det er faktisk ikke den, jeg ville trykke på. Kan vi lige få den her? Sådan. Det, jeg lagde mærke til herinde, det var, at man kan skrive en kode. Og hver eneste gang, vi spiller et spil, hvor der er en kode, så leder jeg altid efter alle de koder, der er. Og jeg har fundet tre koder, og nu skal vi se, om de virker. Den første kode er, at jeg skulle gerne give 500 guld, og den er sweet 500. Enter. Fik vi det? Vi fik 500 guld, så nu har vi 550 guld allerede. Hold da op, sikke en god start, vi har. Ja, og lad os lige skrive en grand. En grand, som betyder 1000. Fik vi det? 500 igen, sådan mand, lækkert. Og så lad os lige skrive 50KV, som står for 50K visits. Lad os se, om vi får noget af det. Succes, Stoner. Okay, den giver os to gange guld i 15 minutter. Og ved I hvad? Det bliver vi glade for. Det kommer vi til at blive glade for, fordi vi skal hen og hugge det her træ. Så det vi gør her, det er, vi vil gå i gang med at bare hugge løs af det her træ. Og så får vi simpelthen, jeg viser lige om to sekunder. Fordi på min mave lige nu, på min mouse, der, hold op. Okay, jeg fik lige fældet hele træet. Okay, det havde jeg ikke lige helt regnet med. Og vi har ikke engang fået fyldt det helt op. Så lad os lige gå ud af det her forsvildeområde her, hvor jeg tror, man kan angribe hinanden. Fordi jeg er egentlig sådan over forsvildt område, hvor det er, at jeg er i sikkerhed. Nå ja, det er jeg ret sikker. Men prøv at se, min backpack er full. Det sjove er, der er ikke nogen backpack. Det der, det er en fanny pack. Eller det er bæltetaske. Prøv at se, jeg har det. Jeg har sådan bare sådan en foran. Hvorfor er den ikke på min ryg? Det ved jeg ikke. Det forstår jeg heller ikke. Men hvad kan vi komme op i den her luftballon her? Kan vi stikke af? Kan vi komme op i luftballonen og så stikke af? Jeg var lidt... Okay, jeg troede lige, jeg kunne komme sådan helt op i luftballonen. Altså sådan endnu længere ind i den. Altså, og kravle på indersiden af den. Det kunne være meget skært, hvis vi kunne. Men vi har mulighed for at opgradere vores machete her. Og så har vi mulighed for at købe nogle flere backpacks. Lige nu har vi den der fanny pack. Okay, det er faktisk en fanny pack. Altså en bæltetaske. Og så kan vi få sådan en her til 300 guld, som kan have 100 stykker i. Og så kan vi have en med 300 stykker i. Men man kan vist nok også få noget guld og sådan noget. For prøv at se det kortet her. Vi er lige her. Okay, det var faktisk lidt irriterende at se på. Vi er lige der på Slug Island, som betyder snegleøen. Og så kan vi komme over på Hardwood Island. Main camp. Der er sådan noget med, at man kan teleport. Der stod noget med, at man kunne teleport. Det var teleport to checkpoint. Okay, så det her, det er checkpointet. Jeg kunne godt tænke mig et andet checkpoint. For eksempel over på menuen. Hvis vi går herud, og så går ud og så lytter. Kan I høre det? Prøv lige at se derovre. Der er en eller anden, der er i gang med motorsavlighed, tror jeg. Måske skulle vi prøve at opgradere vores machete, så det går lidt bedre. Vent. Der står lige her, cut trees med den der, og så herovre der står mine rocks. Ej, hvad skal vi helst? Vi har jo 1000 guld allerede, som vi kan bruge. Og vi kan jo teknisk set allerede købe sådan en pickaxe her, så vi kan få vi kan få wood, og vi kan få sten, og vi kan få gold. Og jeg ved sgu ikke helt. Vi kører den her. Vi har købt den. Equip. Sådan, så har vi har også nu en pickaxe. Jeg har en kniv, jeg har en pickaxe. Eller jeg har en machete, jeg har en pickaxe. Sådan der. Øj, det er godt med nogle gode penge her. Så vi kunne tænke sig at købe den her. 40 damage giver den en iron machete. Men nu kører vi den her i stedet for. Som giver, den er bedre til at gather, samle end den her. Så lad os købe den. Sådan, så har vi 300 spørgsmål. Kan vi også købe en rygsæk med det samme så? Det kunne da være lækkert at kunne opgradere med backpack. Det kan vi kan opgradere. Lækkert, mand. Sådan, vent lidt. Øj, okay, det ser faktisk meget cool ud. Jeg fik ikke equippet den her. Sådan der, jeg skulle lige have den rigtige. Man skal huske at equippe den også bagefter. Så nu har vi faktisk fået allerede nu. Øj, det er en god start, mand. 100 stykker. Okay, så det er bare ren ressourcer, vi samler ind sådan her, når vi gør det her. Så nu udlægger vi den her sten, så skal vi samle ressourcer. Og så vi skal altså også lige på opdagelse. Vi skal opdage, hvad der er på den her ø. Vi skal også over på den store ø. Ej, det skal vi altså på et tidspunkt. Lad os lige sælge her en gang. Og så skal vi lige have testet machetten, hvordan det går med på træet med den. Ej, what? Det går stærkt. Nu har vi allerede fået fældet et træ der. De der træer, vi skal lige passe på, når vi fælder dem, vi ikke får den i hovedet. Det ser lidt ud som om, at det var hurtigere at samle med stenene. Men hvad sker der, hvis vi bruger... Er det bedre at bruge pickaxen? Nej, det er det ikke. Vi samler tre stykker, nogle gange fire stykker træ, når vi bruger machetten. Men hvis vi brugte
Pickaxen, så havde vi kun samlet to. Ja, sådan der, så fik vi i hvert fald lige testet det endnu en gang. Lad os lige gå ind og sælge her en gang, og så lad os lige se her, hvad var der forskellige gamepath. Der er Rebirth, ligesom der er i Snow, nej, ikke Show Snow, så, Treasure Hunt Simulator, og så er der Treasure Map, wow. Så kan man få kortet frem, Infinite Stamina, hvad er det, Rental Climbing Gear, og vi skal lige huske på, heroppe, der har vi to gange guld, de næste to timer, hold da op, og hvad er det her? To gange ressourcer, vi samler ressourcer, der er så mange ressourcer, når vi gør det, wow, det kan virkelig bedre betale sig for os at samle sten. Vi får så mange flere ressourcer, hver gang vi trykker her, okay, så det gør vi altså lige fremover. Sådan, vores backpack er allerede fået teleport to checkpoint, please. Så jeg kan komme ind og sælge en gang. Ja, tak. Og så lad os komme ud og samle nogle flere sten herude. Hashtag, det går godt for mig, man. Sådan, mand. Ej, when it, what? Stenen forsvandt fuldstændig. Hvor blev stenen af? Okay, jeg ved ikke, hvor er der en anden sten et sted, vi kan samle ind? Måske over på den anden side. Oj, jeg kan løbe stærkt. Yes, sådan, du løber stærkt der. Hey. Jeg skal hoppe over den her, og så herhen. Er der kommet en ny sten? Der kommer en ny sten, sådan. Det var den sten, vi ødelagde før, men det er godt, der kommer en ny. Det er faktisk meget rart, at vi kan løbe stærkt det der. Det var også derfor, man kunne købe Infinite... stamina. Men altså, i de her gamepasses, der er noget teleport, der er noget dumbbell health, der er noget attack speed, to gange ressource. Det kan godt være, at nogle af de her ting til faktisk kan betale sig for os at købe. Men der må I lige komme ned i kommentarerne, hvis der er nogen af jer, der spiller det og har fundet ud af at tænke, det er faktisk ret godt det her. Lad os se her, jeg skal lige se her, to gange ressourcer i en uge, en time. Kan man ikke få det uendeligt, at man tjener dobbelt i uendeligt? Det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Men, jeg, ved du hvad, da jeg lige trykkede her, ikke? Der stod, at der er skattekister. Der er simpelthen skattekister gemt på den her ø. Nu vil jeg altså gerne ud på opdagelse. Ja, nu skal vi ikke samle flere ressourcer. Kan jeg bare samle ressourcer? Okay, jeg skulle bare lige se, om jeg bare lige kunne angribe sådan der samle ressourcer. Nu skal vi altså ud på opdagelse, fordi det her det er en opdagelsessimulatorspil. Så lad os lige gå ud på opdagelse og se, om vi kan finde nogle skattekister. Måske sker der en hemmelig hule her. Er der noget? Kunne der være nogle hemmelige hule herinde? Og en ting, jeg helt glemte at adressere, som jeg så har tænkt på, det var, at min rygsæk, jeg synes altså, den er cool, og så har den der fakkel på ryggen der. Kan vi ikke klatre heroppe på toppen? Der må der være et eller andet sejt heroppe. Der må der være en kiste, en skattekiste. Hvis jeg skulle gemme en skattekiste nogle steder, så havde det været oppe på toppen her. Prøv lige at se, hvor god jeg er til at klatre. Prøv lige at se. Giv mig lige en chance, mand. Hallo? Ej, jeg var så tæt på. Okay. Sådan. Nej. Jeg skal lige ved at falde ned. Kom nu. Jeg skal op. Ja. Nej. Ja, der. Kom nu. Hop. Ej, hvis jeg kunne få lov til at hoppe bare en gang mere. Okay, jeg ved ikke. Og der er ingenting derop. Jeg ved ikke, hvorfor jeg prøver at komme derop mere. Det gider jeg ikke bruge tiden på. Lad os se her. Vi har tjent 850. Hold da op, vi tjener mange penge. Lad os lige hurtigt gå ned, og så lige med pickaxen her samle noget mere. Og så, ja, lad os lige købe den nye pickaxe, den der kostede, 1000 tror jeg den kostede. Og så kan vi så få endnu mere. Plus guld samler vi meget, meget hurtigere. Og jeg vil gerne finde noget guld på et eller andet tidspunkt. Jeg kan ikke få lov til at kigge den anden vej samtidig med at samle. Ej, den der sten gik i stykker lynhurtigt, mand. Kan jeg få sten? Ja, det kan jeg. Lækkert, mand. Jeg havde lige troet, at jeg skulle meget længere væk for at få lov til... Sådan, min backpack er fullbuster den. Lad os gå ind og sælge. Hvor meget får vi egentlig for det her? Vi har lige nu 850. Vi fik 200 for det. Det er altså dejligt, den der to gange guld deroppe. Og to gange ressourcer, så alting det går den fire gange hurtigt. 1400 skal vi have. Okay, det betyder, at vi faktisk kun skal fylde vores backpack op to gange. Så er vi ready, set to go. Og så... så får vi den gode pickaxe. En bedre pickaxe i hvert fald. Der skulle også... Jeg mener... Jeg gætter mig næsten til, at der er en bedre camp, en større camp over på den anden ø. Så der skal vi altså over lige om lidt over at tjekke ud. Ej, det her, det er altså et af de simulator-spil, som jeg tror kunne være rigtig fedt. Der er en masse fede elementer. Der er ressourcesamling. Og der er skattejagt. Og der er en flot sted at udforske. Er der noget derovre, mon, tror jeg? Det ved jeg ikke. Vores backpack er full, lad os gå ind og sælge den. Så vi får købt den der. Hvad laver ham der? Hvorfor? Hey, Dima. Hvad sker der? Hey, Dima! Jeg tror lige, han var sådan blevet skør i bolden eller sådan noget. Nå. Det kan da også godt være, han er det. Det må han da godt være. Sådan, nu har vi fået en Iron Pickaxe. Sådan, lad os lige se, hvor mange ressourcer den samler ind. What? Og hvad? Den samler kun én ind. Okay, lad os lige se, hvor meget træ giver den så, når man slår en træ. Tre giver den. Den her giver 4. Det kan jo slet ikke betale sig, det her. Er jeg blevet fuldstændig skammet?
Det kan jo godt være, at V-man han er blevet scammet. Lad os lige... 12 stykker! Øj, det betyder, at vi ikke engang skal slå. Vi skal ikke engang slå 10 gange, så vi samlet ressourcer. Vi skal simpelthen kun slå 9 gange, så har vi samlet fuldt ind af ressourcer. Så kan vi bare sælge her 200, tjener vi allerede. Men lad os lige komme over på den anden. Og så lad os se, om vi kan finde det andet sted. Og det kan jo være... Åh nej, hvad nu står piratfisken nede i det her? Og det her, det minder mig en lille smule om Ark, ikke? Og der kan jeg huske, at piratfisken var eneste gang, man skulle svømme et eller andet sted hen. Jeg hader dem. Øj, okay. Nu skal vi hen til Hardwood Island, som betyder hård træøen. På dansk lyder det ikke lige så godt. Men der er åbenbart lidt hårdere træ herovre, så det vil stå til. Hvis vi kigger derovre, så kan vi se, det er altså det bløde træ. Det er det svage træ. Men herovre, der er det hårde træ. Så hvis vi tager vores machete frem, og så hugger en gang på bladene. Okay, det virker så ikke. Hugger på her. Tre stykker får vi frem. Hvis vi tager vores pickaxe i stedet for, så får vi kun tre stykker. Får vi lidt mere end tre, hvis vi gør sådan her? Det gør vi muligvis. Øj, jeg kan se en boble deroppe. Hey, tre. Flyt dig lige. Ej, det er utroligt, som den er vej. Det kan faktisk... Det kan ikke rigtig betale sig for os lige nu at samle tre. Det tror jeg i hvert fald ikke. Det kan være, at den på et eller andet tidspunkt bedre kan betale sig, hvis man får en bedre machete. Men lad os lige komme ind og så tjekke den her, det her område, der er her. Fordi som sagt, så kan man jo angribe hinanden. Lad os lige sælge her. Der fik vi 100 for, som forventet. Og hvad er der sådan her? Find skatte. Hey, hvordan finder jeg skattemarker? Fortæl mig det. Raid 2. Oh, wow. Watch out for de der. Okay, hvor er de henne? Hvor er de henne? Backpacks. Endnu bedre backpacks. Wow, prøv lige at se den der. 750. Og så er der en herovre på 5.000. Wow. Hey, hvad er det? Nå, okay. Jeg tog bare et checkbook. Okay, godt. Jeg blev lige bange der. Lad os lige se. Pickaxes. Lad os se, hvad kan vi få af pickaxes? Der er den her til 6.000. What? Hvorfor gik den direkte op på 6.000? Det var fordi, jeg allerede havde den. 25.000, 70.000 for en emerald pickaxe. Og den ser faktisk meget cool ud. Øj, sådan en gad jeg faktisk godt have. Sådan en emerald pickaxe, det er lige mig. Og man siger til hende, at de ser altså rimelig wild ud. Prøv lige at se. Steel machete. What? En motorsav. Og så er der så ice machete, giant machete, true machete, rusty. Vent lidt, jeg synes, jeg skippede nogen her. Cutlass er skinnet af venom og ice og flame machete. Hold da op. Og der er en, der går i gang med motorsav, kan I høre det? Nu samler jeg altså lige ressourcerne her, for det kan jeg lige så godt. Og vent. Blev de samlet fat? De blev vist samlet fat i. Spørgsmålet er, kan han angribe mig ham der? Jeg håber altså ikke helt, at han kan angribe mig. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud og finde en skat. Så er det sagt. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud og så se, om der er noget, nogle skatte for V-man. Som jeg kan raid, eller nogle tombs, jeg kan raid for eksempel. Den her ø er rimelig stor. Der er i hvert fald ikke nogen sten lige i nærheden, jeg sådan lige kan nakke. Og hvad er det hernede? Det ligner en struktur, der ikke er menneskeskabt. Jeg prøver at hoppe for at se, om jeg kan se et eller andet specielt. Eller det ligner en struktur, der er menneskeskabt, er nok det, jeg prøver at sige. Frem for så meget andet. Der må der herhen, det der er et oplagt sted til at lave en hule eller sådan noget, hvor man gemmer en skat indeni. Hallo, er vi enige? Hashtag, hvor skatten, ikke? Hvor min ved med en skat? Alle ved, at jeg er skattemesteren. Er der øer derude? Er der en ø derude, som man kan komme ud til? Det ligner altså, der er et eller andet derude. Men det er der garanteret ikke. Og der er ikke engang nogen sten. Jeg er gået så meget forgæves her. Jeg er gået fuldstændig forgæves herude. Nu skal jeg altså bare hen og samle noget sten her med min super gode pickaxe her. Og så må vi altså... Vent lidt, der er checkpoint herhen. Jeg har ikke lyst til at tage det der checkpoint, fordi så kommer jeg bare derhen. Men hvorfor er der et checkpoint herhen? Ja, okay. Nå, lad os lige samle ind her en gang. Nej, forsvandt den allerede. Jeg stod lige og undrede mig over, hvad i alverden skete der. Okay, så hvis jeg klikker på det checkpoint, så kommer jeg direkte tilbage. Der er vandfald derovre. Wow. Det skal vi altså også undersøge på et tidspunkt. Og så er der sådan naturligvis den derhen, som ligner, at den er menneskeskabt. Men lad os nu lige få fyldt vores inventory op her med ressourcer, mand. Sådan der, vi er nu full, teleport to checkpoint, super godt. Og lad os få solgt herovre hos ham her. Hey, Marker, kunne du tænke dig at købe vores ting? Ja, det kunne du. Ja, tak. Tak, mand. Jeg har let efter nogen, der vil købe mine ting. I sådan en halv sekund. Så det var ikke så svært at finde en, der gerne ville købe den. Okay, så lad os hoppe herned, hvor der er noget mere sten. Øj, der er meget sten her. Yes, jeg er så taknemmelig. Værsinger elsker det her sted. Hashtag V-man elsker det. Så, what? Vores rygsæk er allerede fuld. Øj, det kommer til, vi kommer til at blive så rich. Så hurtigt. Det bliver godt. Motorsaven. Det ved jeg ikke, om vi skal have. Kan det betale sig for os?
Måske skal vi have en rygsæk hurtigere. De er så fri for at løbe frem. Hvad koster en ny rygsæk? Vi skal lige se, hvad en ny rygsæk koster, fordi vi er nødt, vi samler forholdsvis hurtige ressourcer, og vi er nødt til hele tiden at løbe tilbage. Man kan ikke bare sælge lige med det samme, åbenbart. Så en endnu større ryg. 4.000, mand! Den der to... What? Jeg har sgu da ikke givet 1.500 for en medium backpack. Åh, ups. Det passer heller ikke. Jeg har kun den med 100 i. Jeg troede, jeg havde den der med 300 i. Og den der kan have 15.000 i. Den har slet ikke lagt mærke til, den der. Den ser pretty crazy ud. Okay, så lad os komme ud og samle ind, mand. Vi har samlet halvdelen af de der 1.500, så vi kan få en ny rygsæk. Og jeg føler lidt, at det her spil, der går det altså lidt ud på at få fat på nogle flere rygsæk, eller få fat på en bedre rygsæk. Udover selvfølgelig at finde nogle skatter og nogle huler, for det kunne jeg egentlig også godt tænke mig at gøre. Men det ser ud til, at nogen, som I kan se dernede, så står der, min backpack, den er full. Men det er som om, at den reagerer før, at det tallet her og nede, den opdaterer. Så jeg skal lige holde lidt øje med det, fordi jeg kan åbenbart godt komme til at grave. Oj, solen står. Nej, det kan blive lyst her. Fedt nok. Jeg kan åbenbart godt komme til at grave mere, end der er... der var ikke mere. Fortsæt grave, og så risikerer vi bare, at vi går glip af nogle ressourcer. Det skal vi helst ikke, jo. Vi skal have alle ressourcerne, ikke også? Se det allerede der, og der stod 90, da det var, den sagde, den var full. Det er Mersinger, stop med at grave. Det er en backpack, den er full. Så tilbage til luftballonen, som åbenbart er den måde, de fragter det ud på. Det er, du sælger det her. Og så sætter de i gang luftballonen. Eller hvordan det siger. Er det ikke sådan, det siger, når man hører sådan en på lang afstand, ved ser kigge ud over markerne, så kan man se sådan en luftballon flyve. Og så er det, så er der nogen, der sidder op i. Så er det buber, der bare sidder og trækker i gashåndtaget, så de bare stiger til værs, og så der er afsted derude. Vi ses, buber. Han skal højt op langt mod nord, der hvor julemanden bor. Men lige nu, så går jeg altså bare og samler ressourcer ind. Penge ind. Ressourcer ind. Og så sælger vi ressourcerne. Så vi tjener rigtig gode penge her. Jeg ved ikke... der fik vi samlet den op. Nu er der så... Jeg kunne godt tænke mig at vide... Hvis der er nogen af jer, der har spillet det her endnu. Explorer Simulator. Eller spiller det efterfølgende. Og I er inde at spille, og I finder ud af noget fedt, men jeg skal opdage, som jeg ikke har opdaget endnu. Så skal I altså lige hoppe ind på videoen her igen. Efter I har været inde at spille selv. Og så lige se den igennem. Og så lige komme med en kommentar. Og så lige skrive Mersinger. Du skal gå herhen og herhen og herhen, fordi der er de fedeste, der er de bedste, der er. Det skal du vise frem, helt ærligt. Så skal jeg nok gøre alt, hvad jeg kan for at sørge for, at I bliver dagens V-man, hvis det er, at I kommer med sådan nogle tips og tricks. Fordi hvis det er, at I har en kommentar, som kan hjælpe mig med at gøre videoen endnu federe, endnu bedre, eller bare har lyst til noget, I synes, I vil dele med andre, som I synes er fedt, for eksempel med mine videoer, så skriv det, så er der stor sandsynlighed for, at jeg vælger jeres video til, at I bliver dagens V-man. Og som altid, så husk at subscribe, hvis I godt kan lide den her video, det har jeg ikke glemt at sige. Hvis I godt kan lide Explorer Simulator, så husk lige at give det et like. Så giv det lige sådan en thumbs up der, fordi så ved jeg det. Så kan jeg gå, så ved jeg med det samme, at så skal jeg bare ind og optage noget mere. Bum, bum, bada, bum. Og jeg læser faktisk rigtig mange kommentarer, næsten alle kommentarer, men det er ikke altid, jeg kan nå at læse dem alle sammen, fordi der er nogle gange sådan nogle spambots, plus at vi har jo lige fået en ny hundevalp, som vi skal passe. Hvis I ikke vidste forresten, så kan I følge min hundevalp på Instagram. Den har fået sin helt egen Instagram, som hedder Tollerminik, og jeg kan lige prøve at, jeg ved ikke om det... det står i... Okay, jeg troede, det ville stå over hovedet på mig. Men det staves T-O-L-L-E-R-M-I-N-I-K. Jeg håbede, I fattede i noget at høre den, inden det var. Og nu graver vi altså den her sten lynhurtigt væk, mig og ham her. Så det er Toller Minik. Så kan I følge den på Instagram. Der kommer et billede op af den. På, når han er ude på tur. Og hans små eventyr og pusseløje lige ting og sager. Men den her rygsæk med 300 stykker i. Den har allerede vist sig at være rigtig effektiv, ved det ser det vist ud til. Det var en god investering. Jeg tror, at den betaler sig hjem allerede efter, vi har solgt, 3-4 rygsæk eller sådan noget. Så... Og den bliver fyldt op lynhurtigt. Det kan virkelig ikke betale sig med vores nuværende 2x ressourcer og 2x guld at købe en ny pickaxe eller en ny machete, fordi sådan der, en gang til, så havde vi sådan set... Ej, den der motorsav, den er næsten lige så irriterende som en støvsuger i Treasure Hunt Simulator. Men... hvor kom jeg fra? Vi har næsten samlet ind til den pris, som det kostede os at købe den her rygsæk. Så lad os lige få
få samlet godt og grundigt ind her. Vi fylder den her sten, og så skal vi... hvad? Nå, jeg glemmer hele tiden. Fordi den ikke forsvinder med det samme, så tænker jeg hele tiden, hvad der sker med stenen. Hvorfor er det, det ikke virker? Er det mig, der ikke rammer ordentligt? Eller hvordan er det blevet? Så I det? Hvordan der sten, den der sten lige der, den vokser bare op af jorden. Det er så faktisk rimelig cool ud. Så er der en backpacker full, lad os gå tilbage og så få solgt det her. Og så skal jeg altså lige se en ny pickaxe, hvad den koster. Ej, hvad var det ikke? Var det ikke flere tusind kroner? Var det ikke 20.000 eller sådan noget? Ja, nu undersøger vi det altså lige. Vi skal hen på det grønne felt her. Hvad var det? 6.000? Det er da ikke så slemt. Det var da ikke så slemt. Hvad er det sådan steel pickaxe? Og det, altså, hvis I, der er rigtig meget træ, ikke? Det kan jeg jo godt se. Men til gengæld, så samler man altså lidt hurtigt ressourcer på stenene, synes jeg. Så derfor fortsætter vi. Og i og med, at der er sådan en quarry her, et stenbrud, lige her ved siden af, så fortsætter vi altså bare her. Jeg sidder og klikket hver eneste gang. Jeg har lige fundet ud af, at jeg bare kan holde den inde. Ligesom i både Nose Jumping Simulator og i Treasure Hunt. Ej, så løber den tør der. Okay, så lad os gå ned på den her sten her, og så fylde godt og grundigt op. Hvad skal vi have sparet op til her? Ej, jeg nåede ikke at opdage, at min backpack var på. Vi skal have sparet op til et eller andet vigtigt. Er det en ny rygsæk? Eventuelt. Jeg ved ikke helt, om det er behov for en ny rygsæk. Ej, ham der, han tager den der sten derhen. Den er ellers god at samle ind på. Hvad er den rygsæk, han har ham der? Han fik lusket den helt. Men hvis... Kan jeg angribe ham? Det kan jeg ikke. Men jeg kan godt angribe til hans ressourcer. Øj, hvad er det for en fed? Han har sådan guld. Han prøver at angribe de andre ham der med rygsækken. Han prøver at angribe ham med rygsækken. Nej, med motorsaven. Okay, en backpack. Lad os se, hvad koster den næste backpack. 4.000 guld. Large backpack 750. Det er faktisk ikke så slemt endda. Og macheteen. Hvad koster den næste machete? Så det er en iron machete. 1.000. Gather power. Hvad vil de sige? Det forstår jeg slet ikke. 4.500 motorsaven. Og 10.000 for en flamme med CRT i sådan en motorsav, den kunne da egentlig godt overvejes. 100% wood gathering power, lad os lige se. Jeg skal lige se i forhold til her i en iron pickaxe, som den vi har. Den er 150 stone gather power, og det lige øjeblikket bruger, det er faktisk stone. Så det siger lidt om, hvor meget vi kan komme til at samle ind med den i forhold til sådan en her, som har en gather power 45%, og så samtidig 70% gather power. Hvad er forskellen egentlig? Det ved jeg sgu ikke. 50% okay, det er fordi, jeg synes ikke, det giver nogen mening. Jeg sidder og gaber, det må jeg undskylde, men jeg vil gerne ud på opdagelse her. Jeg vil gerne se, hvad der ellers er på den her ø. Vi har en stor rygsæk, der er plads til 300, så jeg tror nok godt på vejen, at vi kan få fyldt rygsækken op. Plus, at vi bare lynhurtigt kan trykke på teleport to checkpoint, så vi er lige straks tilbage. Hvor det er, vi får samlet en masse ting og sager. Lad os sige... Nej, vent, jeg skal altså gemme det her i tilfælde af, at vi finder noget guld. Hvis vi finder guld, så skal vi kunne samle det op lige med det samme. Nu skal vi altså lige hurtigt ud på dagopdagelse her, inden den her episode, den i hvert fald er ved vejs ende. Fordi der er i hvert fald så meget mere at lave i det her, så det vil stå til ud over at købe alle de seje machete, backpacks og pickaxes. Så, okay, igen, hvordan kan det betale sig at tage det her checkpoint her? Det forstår jeg ikke. Så skal man jo løbe hele vejen tilbage. Okay, det er også skidt pyt med det. Skidt pyt. Det behøver vi ikke tænke på. Men der er jo rigtig meget ø, som vi kan udforske hernede i den her ende. Og der er garanteret også en checkpoint. Hvad er det? Så jeg noget der? Så jeg noget, Lerhan? Det tror jeg ikke, jeg gjorde. Ej, prøv at se værst, ikke? Han er rigtig udforsker. Han er mesterudforskeren. Oj. Hør de det? Jeg kan høre noget. Er der nogen, der er knib? Hallo? Hvem er det? Det er rød træ, det her. Det er redwood, eller hvad? Det kan vi samle noget af, hvis der er. Hallo? Er der nogen? Der var det igen. Der er en med en motorsav et eller andet sted. Det er hernede, det kommer fra. Jeg hørte noget plasken i vandet. Hørte I også det? Der er det igen. Det er herovre. Det kommer herovre, hvad gør det ikke? Jeg håber ikke, det er et monster. Er det ude i vandet? Er det nede i vandet? Der er noget her. Det er et monster. Det er et monster.
Åh nej, han giver faktisk skade på mig. Han giver meget skade på mig. Kan han komme op i vandet? Jeg tror ikke, han kan komme op i vandet. Jeg tror faktisk, han er bugget dernede. Jeg tror, han er bugget ned i vandet. Okay, der er simpelthen monster på det her ø. Jeg tror, jeg har fundet en grotte. Ja, yeah, okay. Nu skal vi altså hen i grotten. Vi skal hen og undersøge den her grotte her. Vi skal ned og se, hvad der er herinde. Er det en mini-grotte der? En meget, meget lille grotte? Eller hvad? Ligner det ikke, man kan komme ind der? Eller okay, jeg kommer på lov til at gå ind her. Det kan jeg godt. Der kan man godt få lov til at gå ind. Hvad med den her vej? Okay, så det er bare en stor indgang til ind i den her grotte. Okay. Hallo? Frem med macheten. Hvis du har en machete. Ødelæg stenen. Vi skal længere ind. Vi har fyldt vores rygsæk, før det er, at den her grotte, den er fuldstændig... eller før vi kommer længere ind. Jeg bliver nødt til at ødelægge stenen fuldstændig. Sådan der, før jeg kan komme videre ind. Okay. Oh, den går længere ned i dybet. Ej, jeg bliver nødt til at ødelægge den her sten også. Kan vi vide, at der gemmer sig af hemmeligheder eller noget? Jeg håber, jeg kan blive angrebet lige pludselig bagfra. Så bliver jeg altså lidt bange. Så skriger jeg måske. Oj, hvad skete der? Jeg vælter rundt. Det lykkedes mig at komme under. Det lykkedes mig simpelthen at trille under på en eller anden måde. Åh nej, det er sådan en lille smule hyggeligt, det her. Hallo? Ej, det er endnu større, det der. Der kommer jeg jo aldrig ned her. Vi tager den anden vej. Som I nok allerede har opdaget. Hvad er det, der er nede i den her grotte? Hvor langt ned går den her grotte? Hvor langt ned under det hele går den? Og går den over til miniøen måske? Hvem bor nede i grotten? Hvad er det der hernede? Kan vi sælge? Kan vi sælge hernede i grotten? Lad mig sælge. Jeg vil sælge. Lad mig få checkpoint hernede. Man kan få endnu vildere ting hernede. Checkpoint. Nu har jeg taget checkpoint her. Sælge. Hey, marker. Lad mig lige se dine pickaxes. Hvad er det for nogle pickaxes, du sælger? 6.000. Den der. Jeg har ikke 6.000 endnu. Ruby, diamond og dark pickaxe. What? Man kan ikke engang se den. Den er sådan helt sort. What? Hvad for noget crazy noget, han sælger hernede? Hvad er der herinde? Kan jeg gå herind? Kan jeg udlægge det her? Det kan jeg ikke. Hvorfor kommer... Hvad er det fra, Marker? Hvad er det? Hvorfor kommer det herindefra? Hvorfor siger det sådan? Betyder det, at jeg risikerer at komme til skade? Ej, men det er jo super godt for os at være hernede. Betyder, at vi kan samle ressourcer rigtig hurtigt, især når vi har sådan en backpack her. Men betyder også, at hvis vi skal tilbage til et andet checkpoint, så kommer det til at være rigtig besværligt, fordi vi skal gå hele vejen tilbage til det checkpoint. Men okay, lad os lige få samlet nogle ressourcer her. Lad os gå op og så sælge endnu en gang her. Spørgsmålet er, hvad er der? Hvad gemmer der sig endnu dybere nede i grotten? Er der noget guld eller noget som helst? Det er alt sammen noget, vi får svar på i næste episode. Det kan jeg godt garantere jer for, fordi at uanset om I kan lide det her, så kommer jeg i hvert fald til at lave mere af det. Det er vildt spændende, hvad der kan være hernede. Prøv lige at se der. Der er et eller andet derinde, inde bagved her, som vi på en eller anden måde kan komme ind og kigge på, når vi har fået minet den der sten fuldstændig væk. Men lige nu vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I har set med alle sammen i den her episode. Jeg håber virkelig, at det her det bliver noget, fordi jeg synes indtil videre, at det er rigtig godt lavet så. Tak fordi I har set med alle sammen. Hvis I gerne vil se meget mere forværsninger, så dernede, hvor der står mere, der kan I faktisk se en video mere. Og så deroppe, hvor der står, at der er et i. Nej, det er deroppe. Hvorfor er det? Nej, det er deroppe. Jeg bruger ikke noget. Der er også noget mere. Så vi ses alle sammen. Tusind tak, fordi I så med. Hej hej.